Jeg vil gerne bevise, at funktionen 3x i anden gælder for, at differentialkoefficienten er 6x i 0. Derfor vil jeg starte med at tegne en graf. Så har vi tegnet grafen her i Inspire. Og nu vil jeg tegne en tangentlinje på selve grafen her. Sådan der, og tangenten berører kun et punkt på selve grafen. Og man kan regne hældning af en ret linje, som berører punkterne. Men for at gøre det, skal man kunne have 2 punkter på den rette linje. Så derfor er vi nødt til også at lave en sekant. Nu har vi lavet så sekanten på som der nu berører 2 punkter på grafen. Og nu kan vi så udregne hældning af den. Og sekanthældningens form er A, og så S, som står for sekanthældning, lige med fx lige med fx i 0, divideret med x minus x i 0. Det var så formlen, og nu putter vi vores egen tal ind i, og det kommer så til at hedde as lige med 3x i anden minus 3x i anden, divideret med x minus x i 0. Og så vil jeg, isolere 3 for uden for parenteserne. Og den måde jeg har tænkt mig at gøre det er ved at bruge den berømte tredje kvadratsætning, som hedder a n minus b n lige med parentes a minus b parentes slut gange parentes a plus b parentes slut. Med vores egen tal kommer det så til at hedde as lige med 3 gange parentes x minus x i 0 parentes slut gange parentes gange x plus x i 0 parentes slut divideret med x minus x i 0. Og punkterne, her, ledene her, de går ud med hinanden, så det kommer til at så hedde nej, det var ikke rigtigt det her. Det kommer så til at hedde, det kommer til at hedde as lige med 3x parentes x plus x i 0 parentes slut. Og nu kan vi ikke gøre mere ved det her, vores sekanthældning, for det er jo vores tangenthældning, vi gerne vil regne ud. Så derfor laver vi sådan en lille fidus. Vi lader x gå mod, x0. Det betyder så, at vi går ned mod vores tangent og ligger helt tæt ved hinanden. Det vil også sige, at alle de steder, hvor der står x, vi bytter om med x0. Så er det vores tangenthældning, vi regner nu, og det hedder så at for tangenthældning, som er lige med 3x gange parentes x0 plus x0. Og så regner vi det, og det vil så næste gang, når vi regner parentesen sammen, så vil det så give at lige med 3 gange 2x i 0. Og hvis vi regner det videre, vil det give a i tangenthandling lige med 6x i 0. Så det vil altså sige, at beviserne for differentialkoefficienten 3x i anden er lige med 6x i 0.